Det bliver sgu da sjovt, det her, hva'? Lasse, sluk alt det lort. Nej! Hvad har gaming med fiber at gøre? Det har alt at gøre med fiber. Hvor er du? Lasse! Nå, for helvede. Goddag! I dag skal det handle om internettet. Måske tænker du ikke over det, men mange af de ting, du har i dit hjem, er faktisk afhængige af internettet. Som alle de ting, du ser her, de er faktisk koblet på internettet. Lige nu! Internettet er ret nyt, men det var meget anderledes engang. Computer var engang gigantiske, og de fyldte et helt rum. En fyr, der hed Tim, opfandt så i 1990'erne. Det der, www, som står først i adressen til en hjemmeside. Men for 30 år siden skulle man ringe internettet op gennem telefonlinjen i huset. Så dengang kunne man ikke være på nettet og snakke telefon samtidig. Og så var det mega, mega langsomt. Men i dag er internettet lynhurtigt, og du kan både være på internettet og snakke telefon samtidig. Lasse, sluk af det lort. Nej! Sluk det! Nej! Nej! Jeg tager strømmen. Det gør du ikke. Du skal ikke tage strømmen. Jo. Fingre væk på den kontakt. Fingre væk på den kontakt. Du skal ikke slippe af. Hvad laver du? Seriøst, hvad laver du? Jeg var lige kommet til bossen. Begin i dem med de store tænder. Vi skal snakke med Thomas nu. Ja, hvem er det? Han står for fiber hos Evi. For fiber? Ja. For dem, der laver fiber. For dem, der graver fiber. Ja. Hvad så? Er dig der, Thomas? Ja. Værsgo at sige undskyld, og det er lige nu. Det er dig, du står for fiber, ikke? Jo. Det er jer, der graver alle mulige steder hele tiden. Det ligner lort. Vi kan ikke komme frem og tilbage på sin cykel, eller sin bil, eller sit løbehjul. Du har 10 sekunder til at sige undskyld nu. Det skal komme fra hjertet. Lasse. Hvad? Thomas, hvad er det egentlig, der sker herinde? Hvad er det her for et sted? Jamen, det er egentlig kommandocentralen, kan man sige, ude til de forskellige huse. Det ser jo rigtig gammeldags ud. Sådan nogle gamle ledninger. Er det overhovedet så moderne og hurtigt internet, det her? Ja, det er det. Fra man går fra en cykelsti, nu er man på en motorvej. Så cykelsti var det gamle internet, ja. Måske noget ens forældre havde i 90'erne, lige da det kom frem. Ja. Og nu er vi i 2021, og nu er vi på en motorvej. Nu er vi på den store motorvej. Kan den blive større? Kan det blive en lufthavn lige pludselig, vi kommer til? Det kan blive endnu større. Det er jo ikke sjovt, det her. Prøv at se. Jeg kan jo se zombien. Den er jo så firkantet, den stikker op. Jeg kan se den. Den står derinde i walk-in-klossettet. Der står en zombie. Der er en zombie der. Der er som meningen er, at de skal sådan springe ud, og så bliver de forskrækket. Der er ikke nogen, der bliver forskrækket af det der. Det er jo lort, det der internet. I dag der får vi jo mere og mere ind i vores hjem. Streamingstjenester, der sender i 4K, 8K, som stiller ekstremt store krav til dit internet. 8K, som du siger, det er et knivskarpt billede. Ja. Men det kan du ikke bare få sådan. Det kræver også... Det kræver en rigtig god internet. Du har noget god internet. Ja. Men Thomas, nu siger vi, der er internet i kablerne, men det er jo ikke sådan... Ja. Internet i kablerne. Det er jo ikke sådan YouTube og Spotify og hvad Søren eller sidder inde i de der kabler. Nej, det er det ikke. Det er faktisk sådan et kabel her, som består af flere lag. Nogle beskyttende lag, og så inde i der er der silikone, og så ligger de her fibre også derinde. Så det her er i princippet internettet? Ja. Der er, i den her der er der fire, hvor vi egentlig kun bruger to af dem. Den ene til internet, den anden til TV, ja. Og så har man to i reserver. Hvis der skulle ske noget med det. Hvis der skulle ske noget. Og det her, det er bare for at beskytte dem. Fordi hvis man bare lagde det sådan her, så kunne det knække meget hurtigt. Og fiberen i og med, det er en lysleder. Den transporterer lys igennem. Det er sådan helt Star Wars-agtigt. Det er helt Star Wars, ja. Og lyset, det kan faktisk... Dataen, der er inde i, den kan transporteres rigtig langt væk. Den kan faktisk transporteres omkring 4.000 km. Faktisk herfra op til Thulebasen på Grønland. Så det her kan nå helt op til Grønland, hvis det er? Ja, dataen kan, ja. Bare man har kabel, der er langt nok. Smart. Ret vildt at tænke på, at alt det internet, man har, ubegrænset, alle de hjemmesider, alt det Netflix, alt det, man har lyst til, det er bare på sådan en lille en lille kabel, der er. Og det er jo på tykkelse med et menneskehår. Et menneskehår? Okay, ja. Det internet kunne man faktisk tænke sig, det er det, man har i håret her. Det er det, du har det ovenpå. Det er vildt. Jeg tror ikke, du behøver at sige undskyld alligevel, Thomas. Det er faktisk en meget god idé, I graver. Det er jeg glad for at høre. Jeg skal bare huske at rydde op efter jer. Lover du det? Ja. Godt. Lasse, jeg kan godt forstå dig. Så giv mig noget bedre internet. Ja, men der kommer noget her. Så, nu skal jeg gerne tage de der VR-briller på. Men er du sikker? Ja. Wow! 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 Stændig! Hvor mange er I? Hvor mange er I? Jeg tror godt, vi kan konstatere det her, det virker. Det er ikke hver dag, man tænker på det, men det er forskellige teknologier, vi bruger, der gør, at vi kan være på internettet næsten hele tiden. Nogle ting er lidt gamle og langsomme, og andre lynhurtige.
Nogle kan du komme på hjemme, og andre kan du være på overalt. Kårenet eller kabelnet stopper et stykke fra dit hus og kobler sig på andre kabler, før det fører internet ind i huset. Det trådløse signal i et mobilbredbånd påvirkes blandt andet af afstanden til nærmeste sendemast, antallet af brugere, bygninger og træer i området. Hvorimod fibernet det strøer direkte ind i huset, og der er masser af plads på det ellers lille bitte kabel, så er det rigtig hurtigt og mister ikke forbindelse. Lasse? Mm? Lasse? Hvad så? Den cola skal ikke være med i billedet. Nå, Lasse. Nu skal vi... Hvad? Kom nu, den er ikke med i billedet. Hold kæft, hvor er du barnet. Det man siger man selv. Nå, nu skal vi ud og se, hvordan man lægger internet ind i et almindeligt hus. Thomas, jeg tænkte på noget. Ja. Hvorfor er det egentlig, vi får installeret internet? Fordi på min telefon, der er der jo allerede internet. Jeg behøver jo ikke have et kabel eller noget wifi. Det fungerer jo bare. Ja, og nogle gange så er der ikke signal. Og det er jo sådan med det mobile. Der er nogle ustabiliteter i det. Ja. Hvis der er rigtig mange på rundt omkring, så belaster det alle sammen. Men på fiberen, der er der en dedikeret linje ind til hvert hus. Jeg ved, du elsker at køre rutsjebane. Det gør jeg. Anden rutsjebane. Ja. Ja. Du hader at stå i kø. Ja. Der står 9 foran dig. Det er mega træls. Nederen. Ja, det er træls. Forestil dig så, at der var 10 vandrutsjebaner. I havde en hver. Du kunne bare løbe op, suse ned, løbe op. Det svarer sådan set til den dedikerede linje ind til huset på fiberen. Så hvert hus har sin egen linje? Lige præcis. Der er faktisk en op i tid på 99,99. Super. Men ellers så, det går ikke, der er ikke sådan, man kan ikke sådan trick det til at gå i stykker. Der er ikke sådan nogle ting, man gør. Nej. Det er ikke sådan, hvis jeg hopper, mens jeg har min telefon i hånden, så nej. Heller ikke, hvis jeg løber rundt om huset. Nej. Heller ikke, hvis jeg sådan starter solcenter. Nix. Hvad så, hvis jeg tisser samtidig med, at jeg bruger min telefon? Nej. Okay, her kommer eksemplet. Jeg ser YouTube, jeg har DRTV, jeg spiller Counter-Strike, jeg laver en tog samtidig med, at jeg er på internettet. Og jeg laver vafler. Går det så i stykker? Nej. Men Thomas, nu siger du godt nok, at det er så sjældent, at internettet ikke virker. Men jeg synes nogle gange, når jeg sidder derhjemme, at jeg ikke har noget signal. Ja. Det sker i hvert fald, selvom jeg ikke laver vafler og alt det der. Ja. Hvorfor virker internettet så ikke der? Jamen, det er 99,99% sikkerhed, at det ikke er fibernettet, der gør det. Det er dit wifi-signal i huset. Forestil dig, at du har en lommelygte. Det er egentlig svarende til et wifi-signal. Ja. Ja. Så lyser du igennem et stykke papir, svarende til vægge i huset. Jo flere papirer, stykker, vægge, signal skal igennem og ramme din computer, din mobil, hvad det ellers er, jo sværere bliver signalet. Okay, fedt. Det skal jeg lige prøve. Lys ud! Prøv at sluk. Hvad? Lys ud! Hvad er det, I ikke forhandler? Hvem sidder med det her? Lys ud! Sådan. Okay, det virker med et. Og med to. Ah, meget lidt her. Slet ikke. Det giver meget god mening. Kan I bare tænde det igen? Fedt. Så tænder jeg det med det samme. Hva? Der er jo et eller andet, der er jo noget galt med jer. Så hvis man sætter sin lommelygte, sin wifi router, inde i et skab mellem en masse bøger, gemt langt væk, så vil det have svært ved at komme ud. Absolut. Den skal ud og placere sig gerne så højt som muligt. Så højt op som muligt? Ja. Det skal jeg huske. Lasse, vi skal lige bruge dig igen. Kommer du ikke lige ud? Nej. Jeg kommer ikke mere ud i dag. Jeg har været nok ude. Okay, jeg har lige lyttet optagelserne igennem fra installationen, og det larmer for meget på de der. Og hvad så? Jamen, vi skal kunne høre, hvad du siger. Det gider jeg ikke. Min lyd her kan du bare lægge over det billede. Så prøv at stå stille, mens jeg fortæller, hvad der sker. Ham her, der hedder Peter her, han bruger sådan en hul, og så kommer der noget internet. Sådan, Emil. Kan jeg bare bruge det? Luk lige døren. Ja. Det er mega koldt. Må jeg få en af de der snacks? Nej, jeg har kun til mig selv. Det var det. Nu får du ikke mere for den 25 øre, så du kan godt spare dig. Men her er lige de tre vigtigste ting, du kan tage med fra dagens afsnit. Internettet bliver brugt som aldrig før, og derfor er det super vigtigt, at det virker ordentligt. Man bliver skør og tosset i kasketten af langsomt internet. Fibernet er lynhurtigt og mega stabilt. 99,9% af gangene. Det var dagens afsnit. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil se med igen en anden god gang. Lasse, hvad skal du? Jeg skal spille igen. Det var mega godt. Alle sammen ud. Alle sammen ud. Hvor er du?